Første underspørgsmål. Når man taler om globalisering, kan fænomenet forklares ud fra 5 dimensioner og 5 nøgleord. De 5 nøgleord er forbindelser, nærhed, afhængighed, problemer og bevidsthed. Disse begreber betegner vores forbindelser på tværs af kloden og den nærhed, vi har nu, hvor geografisk og tidsmæssig afstand ikke længere er et problem. Vi er i dag meget afhængige af hinanden, især omkring import, eksport og outsourcing. Afhængigheden kan også knyttes til globaliseringens forbindelser og nærhed, da landene er afhængige af hinanden, især med outsourcing, import, og i forbindelse med globaliseringen vil der også opstå fælles problemer for de lande, og som kan ændre sig fra at være et nationalt problem til et globalt problem, f.eks. terrorisme og klimaforandringer. Derudover er vi efter globalisering blevet bevidste om omverdenen via medier og internet. Dette ændrer vores måde at se verden på, og vi forsøger derfor at hjælpe hinanden i f.eks. med støtte til Afrika. De 5 dimensioner er den økonomiske, militære, kulturelle, miljømæssige og politiske dimension. Den økonomiske dimension er den, der ofte hentydes til, når man taler om globaliseringen, fordi verdensøkonomien er kædet sammen. Denne er drivkraften bag den organiske afhængighed som penge og produkter. Den militære dimension betegner det militære samarbejde, der er i dag mellem landene. Det danske militær beskytter ikke længere kun Danmarks grænser, men er til tjeneste globalt til hjælp mod krigsførelse i hele verden. Dette ses f.eks. i bilag 3, der omhandler Helle Thorning-Schmidts støtte til Obama om danske tropper i Syrien. Disse 3 dimensioner omfatter vores i dag multikulturelle samfund, vores miljømæssige problemer som f.eks. klimaforandringerne, samt det politiske samarbejde på tværs af lande. Begrebet globalisering tilknyttes også begrebet verdenssystemteorien, som stammer fra Lenins teori. Denne omfatter en kerne omringet af en periferi. Kernen består af kapitalistiske industrilande, og periferien er mindre udviklede, men producerende lande, som f.eks. Afrika. Til dette knyttede amerikaneren Val Wallerstein endnu et begreb, nemlig semiperiferien, som symboliserede lande mellem disse 2 kategorier, også kaldet BRIC-landene. Disse lande er Brasilien, Rusland, Indien og Kina. Verdenssystemteorien har 2 former: verdenshegemoni og verdensøkonomi, hvor verdenshegemoni er politisk styret ved, at en stat fremstår som hegemon over for svagere stater. Altså at en stat har dominans over for svagere stater. Den økonomiske verdenssystem er styret i form af økonomiske kræfter, som er markedet. I kernen får de udbytte af periferien gennem politisk og økonomisk magt, så de på den måde opretholder samfundets velfærd. Det vedhæftede bilag er en model, der viser, hvordan verdenssystemteorien er bygget op. Et lands konkurrencedygtighed afhænger blandt andet af landets import og eksport, som er betegnelserne for vareudveksling mellem lande. For at være mere konkurrencedygtige taler man om begrebet outsourcing. Når et firma i et land flytter sin virksomhed til et andet land med billigere arbejdskraft, f.eks. til BRIC-landene, kaldes dette outsourcing. I forbindelse med globalisering taler man også om fattigdom, som defineres i relativ og absolut og kulturel fattigdom. Den relative er, når fattigdommen måles i forhold til den gennemsnitlige indkomst i samfundet. Den absolute er, når fattigdommen måles ud fra fastsatte kriterier for, hvornår man er fattig. Hvis man f.eks. har en indkomst på mindre end $2 om dagen, så er man fattig. Den kulturelle fattigdom defineres således: hvis man ikke er i stand til at tage på ferie i biografen og andet, der er normalt og ønskværdigt i det samfund, man lever i. Da globaliseringen kan forårsage stigning i væksten, kan der også være tale om inflation. Inflation er, når priser og lønninger stiger, altså bliver pengene mindre værd. Inflationen ligger på ca. 2% hvert år. Debatterer man globalisering, inddeles man i globalister, herunder hører optimister, pessimister og skeptikere. Optimisterne tænker ud fra den liberaliske tankegang og mener, at globalisering er et godt fænomen, som skaber lighed i verden. Pessimisterne tænker ud fra den sociale marxistiske tankegang og mener, at globaliseringen skaber ulighed i verden. Skeptikerne er hverken for eller imod, men som navnet antyder, er de skeptiske. De mener, at der er fordele og ulemper ved globaliseringen. Andet underspørgsmål. I bilag 2 beskriver Danmarks faldende del af verdens BNP. I takt med, at det globale marked vokser, reduceres Danmarks del af verdens BNP og dermed også vores konkurrencedygtighed. Dette medfører en svækkelse af Danmarks økonomiske betydning i verden med en 1/5. Denne reducering skyldes semiperiferilandenes økonomiske fremgang i de seneste årtier. Danmarks import og eksport har også en indflydelse på vores konkurrencedygtighed, da jo større import og eksport landet har, jo større indflydelse vil Danmark få på verdenspolitikken. Figur 1 for bilagene viser, hvordan udviklingen af forskellige landes BNP har været siden 1989, hvor BRIC-landenes BNP er steget mest, og de europæiske landes BNP er faldet. Figur 2 og 3 viser en samlet fordeling over verdens BNP i 1990 og 2009, hvor størrelsen af landene på kortet angiver størrelsen af landets BNP. Der kan man se, at Kinas BNP er steget meget i 2009 i forhold til 1990, og det samme gør sig gældende for Indien. Det ses også, hvordan Europalandenes BNP er faldet siden 1990. Udviklingen kan forklares ud fra Wallersteins teori om kapitalistiske og industrilande, som er baseret på Lenins teori. Vi kan ud fra bilag 2 se, at USA's udvikling er gået i stå, mens Europa er i tilbagegang med et fald på 17% af verdensandelen.
Samtidig er BRIC-landene, Brasilien, Rusland, Indien og Kina, blevet en større del af verdens BNP med en fordobling fra 7% til 15%. En af grundene til Danmarks faldende BNP kan skyldes outsourcing, fordi mange firmaer outsourcer til andre lande, hvor der er billigere arbejdskraft, og derfor udgør den del af vores BNP nu et andet lands BNP, som f.eks. BRIC-landene. Dog flytter mange firmaer tilbage igen på grund af dårlig kvalitet og lang transport. Dette kaldes homesourcing, hvor de beskriver i bilag 1. Derudover er priserne i f.eks. Kina steget, derfor kan det være billigere at blive i eget land. Vi kan derfor sige, at globaliseringen har en stor indflydelse på, at Danmark mister sin del på verdensplan. Tredje underspørgsmål. Globaliseringen kan være skyld i mindre ulighed, ifølge de optimistiske globalister. Dette har de mange grunde til. For det første har det åbne verdensmarked givet et skub til den økonomiske vækst. Dette har givet en stor ekspansion i vareudveksling og pengestrømmene mellem lande, hvilket medfører, at firmaer får flere penge. Dermed har de ressourcer til at ansætte flere. Dette giver mindre ledige, og borgerne vil derfor få flere penge mellem hænderne, hvilket skaber mindsket ulighed og fattigdom, at der kommer højkonjunktur. Eksempler på dette kan være de tidligere ulande, BRIC-landene, som har nogle af de største vækstrater i verden og er på vej til at udrydde fattigdommen. Dette har givet større tiltro til markedskræfterne og frihandlen. I bilag 4 bliver der, ligesom optimisterne, menes pessimisterne i økonomi og politik stort set skal styres globalt i stedet for nationalt. Derimod mener pessimisterne, at globaliseringen gør, at flere mennesker kan blive udstødt fra arbejdsmarkedet, og der dermed vil opstå større klasseforskel og social ulighed. I forhold til globalisterne er der også skeptikerne, som ikke nødvendigvis mener, at globalisering vil medføre en fuldstændig forandring af samfundet, men snarere vil på statssystemets overlevelse. Den er ikke knyttet til en ideologisk overbevisning, men mener mere end en analyse, men er stadig præget af konservative værdier. Ifølge bilag 4 påvirker globaliseringen således, at der efterlades vindere og tabere. Tabere er blandt andet Asien og Afrika, som får mindre andel i verdenshandlen, men eksplosiv tilvækst i befolkningen. Her kan Wallersteins teori tilknyttes, da Afrika og nogle af Asiens lande forbliver ude i periferien. Ifølge optimisterne skaber globaliseringen vækst i økonomien, der nævnes i bilag 4, hvor fremstillingsindustriens outsourcing fra USA til henholdsvis Kina og Indien har været med til at skabe en del global ekspansion uden inflation. Dette skyldes, at forbrugsgoderne er produceret i Kina og Indien, så man kan sælge varerne til rimelige priser i USA og Europa. Vi kan dermed konkludere, at globaliseringen er et aktuelt politisk og økonomisk debatområde, som der ikke findes en konkret løsning på, men derimod et utal af meninger og forslag. Vi mener, at globaliseringen skal være bæredygtig, da menneskene i takt med den stigende vækst vil opbruge jordens ressourcer. Kina er her et tydeligt eksempel, hvor væksten i mange år har været ekstremt høj, og der er ikke taget hensyn til miljøet, så de står for kæmpemæssige miljøproblemer. Første spørgsmål. Globalisering kan forklares ud fra 5 dimensioner og 5 nøgleord. De 5 nøgleord er nærhed, afhængighed, forbindelse, problemer og bevidsthed, der afhængig af hinanden beskriver, hvordan vi bliver globaliseret, og de 5 dimensioner er den økonomiske, militære, kulturelle, miljømæssige og politiske dimension, der siger noget om samfundet efter vi bliver globaliseret. Begrebet globalisering kan man knytte verdenssystemsteorien, som omfatter en kerne omringet af en periferi og en semiperiferi. I kernen består af en kapitalistisk industriland, og periferien er producerende ulande, og som f.eks. Afrika, og semiperiferien af BRIC-landene, som symboliserer udvikling. Og BRIC-landene er Brasilien, Rusland, Indien og Kina. Verdenssystemsteorien har 2 former, verdenshegemoni og verdensøkonomi. Verdenshegemoni er politisk styret, f.eks. en stat, det fremstår som hegemon over for nogle svære stater, og den økonomiske verdenssystem er styret i form af økonomiske kræfter, som er markedet. Og det bilag, som vi har vedhæftet, er en model, der viser, hvordan verdenssystemteorien er bygget op. Et lands konkurrencedygtighed, det afhænger også blandt andet meget af landets import og eksport. Og import, det er, når et land køber varer hos et andet land, og eksport, det er, når et land sælger varer til et andet land. Og for at være mere konkurrencedygtig, så taler man om begrebet outsourcing. Og det er, når et firma i et land flytter sin virksomhed til et andet land med billigere arbejdskraft, f.eks. til BRIC-landene. I forbindelse med globalisering så taler man om fattigdom, som defineres i relativ, absolut og kulturel fattigdom. Og den relative er, når fattigdommen måles i forhold til den gennemsnitlige indkomst i samfundet. Den absolutte fattigdom er, når fattigdommen måles ud fra fastsatte kriterier for, hvornår man er fattig. Og den kulturelle fattigdom er, når man ikke er i stand til at gøre noget, som er normalt og ønskværdigt i det samfund, man lever i. Der kan også være tale om inflation, som er, når priser og lønninger de stiger. Altså pengene bliver mindre værd. Når man under debat, så bliver man delt op
pessimister, optimister og skeptikere. Optimisterne de tænker ud fra den liberalistiske tankegang og mener, at globalisering er et godt fænomen, og pessimisterne de tænker ud fra den sociale marxistiske tankegang og mener, at globalisering skaber ulighed i verden. Skeptikerne er hverken for eller imod, men de mener, at der er fordele og ulemper ved globalisering. Andet underspørgsmål. I bilag 2 så bliver det beskrevet, at Danmarks del af verdens BNP er faldende. I takt med, at det globale marked vokser, reduceres Danmarks del af verdens BNP, og dermed også vores konkurrencedygtighed. Og det medfører en svækkelse af Danmarks økonomiske betydning i verden med en femtedel. Den her reducering det skyldes, at semiperiferilandene er gået meget frem økonomisk i de seneste årtier, og Danmarks import og eksport har også en indflydelse på vores konkurrencedygtighed, fordi at jo større import og eksport landet har, jo større indflydelse vil Danmark få på verdenspolitikken. I figur 1 fra bilagene viser, hvordan udviklingen af forskellige landes BNP har været siden 1989, hvor BRIC-landenes BNP er steget meget, og de europæiske lande er faldet meget. I figur 2 og 3 viser en samlet fordeling over verdens BNP i 1990 og i 2009. Der kan man se, at Kinas BNP er steget meget i 2009 i forhold til 1990, og det samme gælder for Indien, og det ses også, hvordan Europas landenes BNP er faldet meget siden 1990. Udviklingen det kan forklares ud fra Wallersteins teori om verdenssystemsteorien, fordi vi kan ud fra bilag 2 se, at USA's udvikling er gået meget i stå, mens at Europa er i tilbagegang med et fald på 17% af verdensandelen. Og samtidig så BRIC-landene blevet en større del af verdens BNP med en fordobling fra 7 til 15%. Og en af grunden til, at Danmarks BNP er faldende, det kan skyldes outsourcing, fordi at mange firmaer de outsourcer til andre lande, hvor der er billigere arbejdskraft, og derfor så udgør den del af vores BNP nu et andet lands BNP. Men der er også mange, der flytter tilbage igen, fordi der er dårlig kvalitet og meget lang transport, og det kaldes insourcing, som bliver beskrevet i bilag 1. Vi kan derfor sige, at globalisering har en meget stor indflydelse på, at Danmark mister sin del på verdensplanen. Tredje underspørgsmål. Globalisering kan være skyld i mindre ulighed, i hvert fald ifølge de optimistiske globalister, og det har de mange grunde til, fordi at for det første har det åbne verdensmarked givet dem skub til den økonomiske vækst, og det har givet en stor ekspansion i vareudveksling og pengestrømmene mellem landene. Det har så medført, at firmaer får flere penge, og så har de så også ressourcer til at ansætte flere, og dermed bliver der også mindre ledige borgere, og borgerne vil så få flere penge mellem hænderne. Det skaber mindsket ulighed og fattigdom, og der kommer også højkonjunktur. Ligesom optimisterne, så mener pessimisterne, at økonomi og politik stort set skal styres globalt i stedet for nationalt. Og dermed mener pessimisterne, at globalisering gør, at flere mennesker kan blive udstødt fra arbejdsmarkedet, og der dermed vil opstå klasseforskel og social ulighed. Og så er der skeptikerne, som mener, at globaliseringen ikke vil forandre verden fuldstændig, men tror på statssystemets overlevelse. Den er ikke rigtig knyttet til nogen ideologisk overbevisning, men mere en analyse, men det er stadig meget præget af konservative værdier. Ifølge bilag 4, så påvirker globalisering på den måde, at der efterlades vinder og tabere. Det er i det her tilfælde blandt andet Asien og Afrika, så får mindre andel i verdenshandlen, men får en meget stor befolkningstilvækst. Og her kan Wallersteins teori også bruges, fordi at Afrika og nogle af Asiens lande, de forbliver ude i periferien. Og ifølge optimisterne, så skaber globaliseringen vækst i økonomien, og det nævnes også i bilag 4, hvor fremstillingsindustriens outsourcing fra USA til Kina og Indien har været med til at skabe en global ekspansion uden inflation. Og det her det skyldes, at forbrugsgoderne er produceret i Kina og Indien, så man kan sælge varen til rimelig pris i USA og Europa, fordi de har så billig arbejdskraft. Og vi kan dermed konkludere, at globalisering er et aktuelt politisk og økonomisk debatområde, som ikke findes et konkret løsning på, men dermed et utal af mening og forslag. Vi mener, at globalisering skal være et bæredygtigt, fordi at mennesker i takt med den stigende vækst vil bruge jordens ressourcer. Kina er her et tydeligt eksempel på, hvor væksten i mange år har været ekstremt høj, og der ikke er taget hensyn til miljøet, så de står for kæmpe miljømæssige problemer. Første underspørgsmål. Når man taler om globalisering, kan fænomenet forklares ud fra 5 dimensioner og 5 nøgleord. De 5 nøgleord er forbindelser, nærhed, afhængighed, problemer og bevidsthed. Det første nøgleord er forbindelser mellem landegrænser, altså personrejser, vareudveksling og serviceydelser. Nærhed er, når der opstår nærhed mellem landene, f.eks. geografisk og tidsmæssigt. Afhængigheden kan også knyttes hertil, da landene er afhængige af hinanden, især med outsourcing, import og eksport. Derudover stiftes internationale firmaer, hvor handlemuligheder udgør afhængigheden af hinanden. Globalisering vil medføre fælles problemer for landene, som ændrer sig fra et nationalt problem til et globalt problem, f.eks. terrorisme og klimaforandringer.
Derudover er vi efter globaliseringen blevet bevidste om omverdenen via medier og internet. Dette ændrer vores måde at se verden på, og vi forsøger derfor at støtte hinanden. De 5 dimensioner er den økonomiske, militære, kulturelle, miljømæssige og politiske dimensioner. Den økonomiske dimension er den, der oftest hentydes til globalisering, fordi verdensøkonomien er fælles. Denne er drivkraften bag den organiske afhængighed som penge og produkter. Den militære dimension betegner det militære samarbejde, der er i dag imellem landene. Det danske militær beskytter ikke længere kun Danmarks grænser, men er til tjeneste globalt. Dette ses f.eks. i bilag 3, der omhandler Helle Thornings støtte til Obama om danske tropper i Syrien. Den kulturelle dimension er den, vi oplever mest til hverdag, dog uden at vi bemærker det. I dag ser vi f.eks. amerikanske serier og spiser på McDonald's. Dette kaldes amerikaniseringen. Vores samfund er blevet mere multikulturelt, hvilket blandt andet ses på vores livsstil og på f.eks. flere og flere danske unges valg om at konvertere til islam. Den miljømæssige dimension betegner miljøproblemerne, vi har på verdensplan, som f.eks. drivhuseffekten, og den politiske dimension beskrives i form af politiske organisationer på tværs af forskellige lande, som f.eks. UNICEF. Globalisering tilknyttes også begrebet verdenssystemsteorien, som stammer fra Lenins teori. Denne omfatter en kerne omringet af en periferi. Kernen består af kapitalistiske industrilande, og periferien er mindre udviklet, men producerende lande som f.eks. Afrika. Til dette knyttede amerikaneren Wallerstein endnu et begreb, nemlig semiperiferien, som beskriver BRIC-landene Brasilien, Rusland, Indien og Kina. Verdenssystemsteorien har to former, verdenshegemoni og verdensøkonomi, hvor verdenshegemoni er politisk styret ved, at en stat fremstår som hegemon, altså magthavende over for svære stater. Den økonomiske verdenssystem er styret i form af økonomiske kræfter, som er markedet. I kernen får de udbytte af periferien igennem politisk og økonomisk magt, så de på den måde opretholder samfundets velfærd. Det vedhæftede bilag er en model, der viser, hvordan verdenssystemsteorien er bygget op. Et lands konkurrencedygtighed afhænger blandt andet af landets import og eksport, som er betegnelserne for vareudveksling mellem lande. Import er, når et land køber varer hos et andet land, og eksport er, når et land sælger varer til et andet land. For at være mere konkurrencedygtig taler man om begrebet outsourcing. Når et firma i et land flytter sin virksomhed til et andet land med billigere arbejdskraft, f.eks. til BRIC-landene, kaldes det outsourcing. I forbindelse med globaliseringen taler man også om fattigdom, som defineres i relativ, absolut fattigdom og kulturel fattigdom. Den relative fattigdom er, når fattigdommen måles i forhold til den gennemsnitlige indkomst i samfundet. Den absolute fattigdom er, når fattigdommen måles ud fra fastsatte kriterier for, hvornår man er fattig. Hvis man fx har en indkomst på mindre end $2 om dagen, er man fattig. Den kulturelle fattigdom defineres således, hvis man ikke er i stand til at tage på ferie i biografen og andet, der er normalt og ønskværdigt i det samfund, man lever i. Da globaliseringen kan forårsage stigning i væksten, kan der også være tale om inflation. Inflation er, når priser og lønninger stiger, altså bliver pengene mindre værd. Debatterer man globaliseringen, inddeles man i globalister, herunder hører optimister, pessimister og skeptikere. Optimisterne tænker ud fra den liberalistiske tankegang og mener, at globalisering er et godt fænomen, som skaber lighed i verden. Pessimisterne tænker ud fra den social-marxistiske tankegang og mener, at globaliseringen skaber ulighed i verden. Skeptikerne er hverken for eller imod, men som navnet antyder, er skeptiske. De mener, at der er fordele og ulemper ved globaliseringen. Andet underspørgsmål. I bilag 2 beskrives Danmarks faldende del af verdens BNP. I takt med, at det globale marked vokser, reduceres Danmarks del af verdens BNP'en og dermed også vores konkurrencedygtighed. Dette medfører en svækkelse af Danmarks økonomiske betydning i verden med en femtedel. Denne reducering skyldes semiperiferielandenes økonomiske fremgang i de seneste årtier. Danmarks import og eksport har også indflydelse på vores konkurrencedygtighed, da jo større import og eksport landet har, jo større indflydelse vil Danmark få på verdenspolitikken. Figur 1 fra bilagene viser, hvordan udviklingen af forskellige landes BNP har været siden 1989, hvor BRIC-landes BNP er steget mest, og de europæiske landes BNP er faldet. Figur 2 og 3 viser en samlet fordeling over verdens BNP i 1990 og 2009, hvor størrelsen af landene på kortet angiver størrelsen af landets BNP. Der kan man se, at Kinas BNP er steget meget i 2009 i forhold til i 1990, og det samme gør sig gældende for Indien. Det ses også, hvordan Europa-landenes BNP er faldet siden 1990. Udviklingen kan forklares ud fra Wallersteins teori om kapitalistiske og industrilande, som er baseret på Lenins teori. Vi kan ud fra bilag 2 se, at USA's udvikling er gået i stå, mens Europas er i tilbagegang med et fald på 17% af verdensandelen. Samtidig er BRIC-landene Brasilien, Rusland, Indien og Kina blevet en større del af verdens BNP med en fordobling fra 7% til 15%. En af grundene til Danmarks faldende BNP kan skyldes outsourcing, fordi mange firmaer outsourcer til andre lande, hvor der er billigere arbejdskraft, og derfor udgør den del af vores BNP nu et andet lands BNP, som f.eks. BRIC-landene. Dog flytter mange firmaer tilbage igen på grund af dårlig kvalitet og lang transport. Dette kaldes homesourcing, som de beskriver i bilag 1. Derudover er priserne i Kina f.eks. steget. Derfor kan det være billigere at blive i eget land. Vi kan derfor sige, at globaliseringen har en stor indflydelse på Danmark, mister sin del af verdensplanen. Tredje underspørgsmål. Globaliseringen kan være skyld i mindre ulighed ifølge de optimistiske globalister. Dette har de mange grunde til. For det første har det åbne verdensmarked givet et skub til den økonomiske vækst. Dette har givet stor ekspansion i vareudveksling og pengestrømmene mellem lande, hvilket medfører, at firmaer får flere penge. Dermed har de ressourcer til at ansætte flere. Dette giver mindre ledige, og borgerne vil derfor få flere penge mellem hænderne, hvilket skaber mindsket ulighed og fattigdom, og at der kommer højkonjunktur.
Eksempler på dette kan være de tidligere ulande BRIC-landene, som har nogle af de højeste vækstrater i verden og er på vej til at udrydde fattigdommen. Dette har givet større tiltro til markedskræfterne og frihandlen. I bilag 4 bliver der, ligesom optimisterne mener, pessimisterne, at økonomi og politik stort set skal styres globalt i stedet for nationalt. Derimod mener pessimisterne, at globaliseringen gør, at flere mennesker kan blive udstødt fra arbejdsmarkedet, og der dermed vil opstå større klasseforskel og social ulighed. I forhold til globalisterne er der også skeptikerne, som ikke nødvendigvis mener, at globaliseringen vil medføre en fuldstændig forandring i samfundet, men snarere på statssystemets overlevelse. Den er ikke knyttet til en ideologisk overbevisning, men mere en analyse, som er præget af konservative værdier. Ifølge bilag 4 påvirker globaliseringen således, at der efterlades vindere og tabere. Taberne er blandt andet Asien og Afrika, som får mindre andel i verdenshandlen med en eksplosiv tilvækst i befolkningen. Her kan Wallersteins teori tilknyttes, da Afrika og nogle af Asiens lande forbliver ude i periferien. Ifølge optimisterne skaber globaliseringen vækst i økonomien. Det nævnes i bilag 4, hvor fremstillingsindustriens outsourcing fra USA til henholdsvis Kina og Indien har været med til at skabe en global ekspansion uden inflation. Dette skyldes, at forbrugsgoderne er produceret i Kina og Indien, så man kan sælge varerne til rimelige priser i USA og Europa. Vi kan dermed konkludere, at globalisering er et aktuelt politisk og økonomisk debatområde, som der ikke findes en konkret løsning på, men derimod et utal af meninger og forslag. Vi mener, at globalisering skal være bæredygtig, da menneskene i takt med den stigende vækst vil opbruge jordens ressourcer. Kina er her et tydeligt eksempel på, hvor væksten i mange år har været ekstremt høj, og der ikke er taget hensyn til miljøet, så de står over for kæmpemæssige miljøproblemer.